Du er en af de få i B-trup, der har holdt niveauet i efteråret. Du har været en af dem, der har steppet op, når det har været, når vi har været presset i kampen. Jeg ved, jeg har udfordret dig ved at sætte dig ud på bakken. For du er bedst i midten. Det er vi enige om. Anden bedste. At du har ydet en ekstraordinær indsats, og den har du ydet som holdspiller. Og det er både på og uden for banen. Men uden for banen, der har du overblik, når dine holdkammerater, de mister. Fordi fodbold, det er ikke bare noget, der sker inde på banen. Det er også udenfor. For at en klub fungerer, så skal vi alle sammen hjælpe til. Du er en af dem, der forstår og får de andre også til at rydde op og være med til at støtte holdlederen osv. Kanon. Så har du faktisk en rigtig, rigtig god egenskab. Nemlig det her med at kan sætte sig selv ud over holdet. I den her mig generation, som I er en del af, der er det en rigtig god egenskab. Prøv at tænke på et holdspil, hvor der er så mange, der skal fungere sammen. Der er det ikke mig, det drejer sig om. Der er det også. Den har du, Kalle. Hjertelig tillykke med. Stærk, mand!